Hej, det er Kjartan Fireworks. I dag vil jeg vise jer part 1 af mit fyrværkeri fra 2019-2020. Og der er også nogle rester fra sidste år. Først har vi et Falcon-batteri fra Hjem & Fix med 30 skud viftebatteri. Så har vi fra AFAC 4 25 skud svinkelbatterier. To af dem har 195 gram krudt i, og de to andre har 245 gram krudt i. Det koster 400 kroner for fire. Falcon-batteriet har 187 gram krudt i og koster 59 kroner. Så er der et platinum-sortiment fra Bilka, hvor der følger tre container, to batterier og tre raketter med. For fontæneren, der har vi mindste fontæne, har 40 gram krudt i. Og så en lidt større fontæne med lidt mere krudt i. Og der er 158 gram krudt i. Og så er der en største fontæne med 210 gram krudt i. Og i samme sortiment er der to batterier. Et med 25 mm i diameter skudrør og 13 skud, som har 221 gram krudt. Og så et med 30 mm 15 skud, og det har 259,5 gram krudt. Så er der fra sidste år et Bakken-batteri fra T. Hansen. Har 49 skud med 16 mm i diameter. Så har vi fire bomberør her. Der er et Silver Candle fra Silvan fra sidste år af, og et Tiger Tail fra AFAC fra sidste år af, og to Roman One fra Stark fra USA, også fra sidste år af. Og der er fem skud i dem alle sammen. Så er der sådan en Thunder-raket fra Købt Land og Fritid sidste år. Og så er der to små raketter fra T. Hansen, Quasar-raketter, og tre fra Stjerneregn-sortimentet, halvanden som os. Så er der tre raketter fra Platinum-sortimentet fra Bilka, to med 45 gram krudt i og et med 35 gram krudt i. Og så er der en 3-tommer fra sidste år af fra AFAC, med 74,4 gram krudt i, to nye fra i år, som jeg fik med, da jeg købte de batterier der. Også med 74,4 gram krudt i. Og så er der en Zinc 905 rød, som også fra sidste år, der er købt hos Stark. Så er der nogle smørting. Købt to pakker heksehyl fra Nyborg med 50 stykker i. Sådan her. Og så er der en pakke Super Flash med 24 stykker i fra AFAC. Og så er der nogle rester fra sidste år af. Nogle Jumping Jacks og nogle gamle heksehyl igennem årene og nogle spændere ting, nogle magnesiumbomber og lidt af hvert. Ja, det var så det. Hej!